så har vores dejlige lille Blanco fået nyt ven. Og det er ham her, der er Shorty. Så nu sover vi nyt hjem for Blanco og Shorty sammen, fordi de kan virkelig godt lide hinanden, og de leger virkelig meget sammen. Shorty, han er en meget modkommende lille kat, og Blanco er stadig lidt nervøs. Så det skal være dejligt for dem, hvis de kan få nyt hjem sammen. Så vi håber, at I skal komme ud og adoptere begge Blanco og Shorty, fordi de vil virkelig gerne have en liv ud sammen.